Velkommen til Jerk-Off. Nu skal jeg gøre det her håndklæde vådt, så vi kan slå Jelle, ikke? Så det kan gøre dejligt ondt. Knække den. Jamen det er jo det. Ja. Også helt ud spidsen, så det bliver rigtig slappy. Hvad fanden var det for et ord, du lige kunne der? Slappy? Det er jo det fede ord. Ja. Okay. Det skal være vådt for hende, det. Ja, det er rigtigt nok. Sådan der. Det skal ikke snydes. God gammeldags dansk Smager humor. Nej. Eller? Overhovedet ikke. Men så, hvor hårdt har du tænkt dig at slå sådan? Jamen, Som det nu byder, eller hvad? jeg kan i hvert fald fortælle jer, det er rimelig tungt. Så er det bare... Prøv at vente, jeg skal lige have det på en god vinkel. Drej lidt mere end mig her, Janne. Den der var. For helvede. Sådan. Skal den være god? Skal den Du ramte ham ikke? Jeg ramte ikke ordentligt. Jeg den en gang til. Det er fordi det er for vådt, tror jeg. Nej! Fucking lort. Men skal jeg prøve, eller hvad? Kom Skal jeg prøve, eller hvad? Jeg får mega Prøv at varmt, bro. så tager det kamera her, så skal jeg nok prøve. Det kan jeg godt nok ikke finde ud af det her. Okay. Gør det ikke ondt? Fuck jo. Fuck jo. Prøv at vente. Ej, jeg rammer slet ikke. Det er jo herresvært at ramme. Skræmme lige mellem skulderbladene. Ja, det er rigtigt nok. Undskyld. Det er næsten for vejt, er det ikke? Det er næsten for svært at ramme ham. Det skal kun være lige ud spidsen. For det flyver for langsomt. Ja. Skal jeg lige prøve igen? Prøv lige meget. Mange forsøg. Hvad er det, 900 gange, så lykkens gang, eller hvad? Ja. Ej, hvis du skal tættere på, mand. Bliver det for noget? Var det til noget, Janne? Var det det? Fuck, det gør ondt. Det har den perfekte mængde vand nu. Gør det, løb. Nej, jeg gider ikke løbe, det er for hårdt. Prøv lige komme, du skal lige have en sidste en. 3 gange lykkens gang. Ja, det er den ultimative. Bare gør det. Fuck, det bliver helt rød. Nej. Fuck, det er fandme sindssygt. Altså, der kameraet. Skal jeg også lige have en så? Ja, så prøv lige at holde kameraet. Skal jeg se, om jeg kan ramme ham på samme måde. Er du klar? Ja. Var den god? Nej. Prøv lige sådan her. Motherfucker! Jerk off.